Her er Sandra. Hun skal til at spise aftensmad. Lige meget hvad man spiser, udledes CO2. Men noget mad udleder mere end andet. Spiser hun for eksempel en burger, består den af flere dele. Bøffen kan være lavet af oksekød, som kommer fra en ko. Og det har et stort klimaaftryk. Før koen bruges til burgerbøffer, har den brug for noget plads. Her har den udledt metan, som er en kraftig drivhusgas, der påvirker klimaet. Koen skal have foder, og noget foder kommer for eksempel fra Sydamerika. Men når fodret dyrkes, skal der igen bruges plads. Jo mere kød, der bliver spist i verden, jo mere plads vil det også kræve. Det er nogle af grundene til, at kød har et stort klimaaftryk. Ingen bøger uden bøgerbollet og til den skal vi bruge noget mel. Mel kommer fra korn, og det kan være dyrket i Europa. Det kræver også plads at dyrke kornet. Men i en burgerbolle går kornet direkte til os. Det samme gælder for tomaten, agurken, løget og andre planter, vi spiser. Med burgerbøffen skal kornet først forbi konen, som skal vokse sig stor, før bøffen ender på tallerkenen. Klimaaftrykket for planter bliver derfor mindre end for kød. De udleder ikke metan ligesom konen og bruger mindre plads. Nu er burgeren samlet, og Sandra kan spise sin aftensmad. Ho? det var ikke alt, der blev spist op, og resten ryger direkte i skraldespanden. Men hey, så går alle udledningerne til spilde. Lad os lige spole tilbage. I stedet kan resterne gemmes, så er der bøger igen i morgen.